Men nu spørger jeg så jer. Og det spurgte jeg om af næsebåndet. Hvad gavner næsebåndet? Udstyr skal gavne, så jeg spørger nu, hvad gavner det her fortøj? Ikke Martin Gale, jeg spørger kun om fortøjet. Ikke sadlen falder bagud. Ikke sadlen falder bagud. Ryger. Ja. Ja. Og gør det tit det? Falder sadler tit bagud? Nej, og det skal de helst ikke. Så skal det virkelig være en meget underligt bygget hest, og det har man nogle gange, og bliver nødt til at have det på. Så hvorfor har du fortøjet på? Det fungerer bedst, synes jeg. Ja, med hvilken funktion? Jeg har egentlig haft det på grund af martingalen. På grund af martingalen, ja. Ja. Så martingalen, det er den, som du egentlig har foretøjet på. Og det er jo et godt svar, ikke? Man gerne vil have martingale på. Og hvorfor har du så martingale på? Fordi han så hovedet meget højt op. Meget højt op, yes. Så du vil gerne have lidt hjælp, når han går deroppe. Ja, han er lidt svær at styre, yes. Hvad han er der. Så det, der også er vigtigt, når man har martingale på, fordi det er jo en fixeringsmiddel. Jeg har også martingale på nogle af mine. Jeg har sådan en speciel martingale, som er af jambon herfra og ned. Og hvad er det nu, en jambon, den er lavet af? Elastik. Ja. Så det vil sige, at når jeg sætter den på, så er den op til kæben. Din kunne godt lige få et hul mere i mine øjne. Op til kæben. Og så en jambon. Og hvad tror I, det gør så? Mindre fixering. Ja, præcis. Mindre fixering. Så altså, martingale, jeg kan rigtig godt lide at ride uden martingale. Det ser jeg også, jeg tit gør. Men nogle gange, når jeg kommer i en situation på banen, hvor det er, han ser en trold eller en alligator ude i hjørnet. Det er som regel ikke ved springen, det er ude i hjørnet. Så bliver han lige lidt urolig og går op med hovedet, og det er også det, der er lidt irriterende. Og så er det rart, at når han løber den vej der, at jeg lige hurtigere kan få ham til at kigge lige ud igen, i stedet for at kigge himmel, fordi så kan han faktisk godt slå sig på springet, som han ikke ser jo. Og mange de siger, men så kan han ikke ride lige nok, og så skal du dele med bare at lære den at ride. Det er der mange fagfolk, der siger, at dem, som er fremme i skoene, at dyrelærer, I har hørt, så skal man bare af med alt, hvad hedder martingale og alt muligt, fordi så kan jeg ikke finde ud af at ride, hvis jeg skal bruge det. Og det er jeg ikke enig i. Du kan sagtens finde ud af at ride. Det der er, det er, at du skal bare bruge den med måde. Det vil sige, at man skal ikke stramme den ned her. Man skal have den op til kæben. Sådan man bruger den, hvis det er, at de vil op og kigge himmel. Jamen, hvorfor har du den på, Georgia? Hvorfor har Laura den på? Det er jo for, at han netop ikke skal komme til skade over ved springet. Og jamen, så må du ride noget mere derhjemme, så er den ikke klar til stævne. Det er jo åndet vås. Fordi heste er nogle heste, der reagerer på ting. Hvis der lige er en, der kommer ud derfra, så kan jeg jo ikke lige stoppe op og sige, prøv at du skal ikke komme ud på det der skur, når jeg er ved at springe. Vel? Så er det jo bedre, at martingalen lige stopper ham heroppe i himlen, for det er heller ikke sundt for nakken at gå herop på hestens nakke. Det skal man også lige vide. Det er heller ikke sundt at ride sådan her. Det er også kun et øjeblik, den gør det, men det er nok til, at det kan gå galt på det næste spring. Så skal du tage en volte, vil fagfolkene sige. Men så lærer vi jo heller aldrig rigtigt, at han skal prøve at slappe af. Og ved du hvad? Til sidst så kan du tage martingalen af og ride uden. Jeg har altid martingale på sidst. Hvorfor tror jeg, at martingale på den hvide? Jeg vil nemlig gerne svine mig selv til, så at dem, der ser den her video, de også kan komme med alle deres sviner. Hvorfor har jeg martingale på, Sara på sidst? Hvad gør hun med hovedet? Hun har det rigtig højt. Nogle de siger også til mig af mine kollegaer, hvordan kan du ride på den der hest, når den går så højt med hovedet? Men ved du hvad, det der, hun vil have sit hoved, og hun springer jo fint. Hun er jo rimelig tit fejlfri, må man sige. Men jeg har også martingalen på, for at hun ikke kigger herop med hovedet. Ikke? Også fordi hun har sin egen mening. Så når de vil hen til, ja, se, så gør det nogen, der griner, fordi de kender hende. Men det er, når folk de siger, når det er 20-80 til SIF, så betyder det, at jeg har 20%, der skal sige. Så vil folk igen sige, du må rige noget mere derhjemme. Nej, SIF er, som hun er, og hun går jo 0 hver gang, og jeg ved, det er den måde, hun vil have det. Men jeg har også hjælp til martingalen. Så vi skal heller ikke bare tage udstyret af, men det skal gøre nytte, og det skal ikke fixere det. Giver det mening?